Hallo YouTube! Ja, i dag vil jeg lige vise jer nogle ting på min server, som nok efter jul vil jeg regne med bliver kørende lidt tid, hvor den bliver hostet 24/7, og så kan jeg lægge IP'en ud. Og så vil jeg vise jer lidt rundt. Der er ikke så meget at vise endnu. Men her har vi noget sand og sådan lidt, hvad jeg mener, også der er et hus herover eller et eller andet, og jeg ved ikke, hvem der har lavet hærværk her. Et eller andet har lavet hærværk, det er ikke, det er ikke godt. Det vil jeg ikke have. Ingen hærværk. Det er i hvert fald en af reglerne. Det kan vi godt sige. It is rule. It is a rule. Holy shit. Nå, men altså, man burde kunne hjælpe lidt, hvis I joiner jo, og sådan noget. Håber da min YouTube-video, de bliver da bare lidt kendt. Regner med at få et par subs, små subs. Jeg ved ikke om jeg gør, men altså, et par subs, det vil da være fint. Folk har brug for subs. Og så kan jeg ikke helt huske, hvor mange man får penge, når det er, at der er subs, og det må I gerne i kommentarer. Nogle kommentarer, hvis I har lyst til det, eller whatever I nu har lyst til. Ja. Yeah. Men jeg skal lige have smurt det her af en eller anden grund, så er der idioter, der bliver ved med at sætte sådan noget pis. Ja, det gør den sig selv lige det der. Jeg synes bare, den plejer at sætte det der, ikke dem der. Ja, nu kan jeg også godt sætte det der nu. Ja, mærkeligt. Lige meget, nu skal I se. Den her, det er TP til Fjappes hus. En af mine venner. Og så er vi tilbage. Hvorfor fløj jeg også helt derhen, spørger jeg nok. Det var lige for at vise jer den der, som jeg skulle vise jer derhen. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg fløj. Jeg havde glemt, den var der. Den har kun lige været der i dag. Og så mangler jeg bare lige det sidste. Ja. Det går fint. Jeg skal bare lige sådan. Og se her. Det her sted vi aldrig never komme op i, hvis jeg ikke selv inviterer jer. Jeg skal selv invitere jer op i det her. For det her, det er mit hus. My house. It is my house. My house. Nå, lige meget. Og så her, der vil I spawn inden. Det er simpelthen spawn. Og hvordan det vil foregå sådan her. Spawn. Og I vil spawn her. Og vi skal have rettet nogle fejl, altså vi var nødt til at gå ud her. Der var et eller andet fejl, og som I nok kunne se lige, da det var, jeg lige gjorde det der, så er der et plugin, der gør, at I ikke kan bruge, hvad hedder det, X-Ray. I kan simpelthen ikke bruge X-Ray. Det er meget godt, det kan jeg godt lide, når man ikke kan. Fordi så ved jeg, at I ikke snyder. Ja. Det beholder vi bare sådan. Og bare så her, af en eller anden grund, er det kun op, der kan bruge den her. Og det skal vi lige have lavet lidt op på. Men det her, det er TP Room. Og synes altså, at det er mærkeligt, at hvis jeg nu lige går herind igen, så skulle spawnen skærm være lidt større. Er det ikke det? Kan I til længere huske, om der er 3 steder, man kan komme ind? Nej, spawn er ikke større. TP Room skulle vist være større. Sådan noget. Jeg ved faktisk ikke lige, altså. Så må spawn jo være større, eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Det må I ikke spørge mig om. Altså, det er ikke mig, der har lavet det her side, sådan lige præcis, men altså. Der skulle vist være et eller andet her, hvor der ikke er brugt noget. Og så har vi så et sted, hvor der I så kan få lov til at se her. Der skal I så lige grave lidt op, og
har vi en lille mine her, som åbenbart er spawnet her, men ikke før længere end det her. Så det er meget fint. Så kan I også selv få lov til at grave. I stedet for at I bare går ned i en mine og finder noget. Det er sådan rimelig nemt og sådan noget, men vi skal jo også selv lave noget, så. Men inde i TP Room, hvor jeg var lige før, det er en meget, meget flot stor mine, men inde i TP Room, der er der TP til en hel masse steder. Helt fantastiske steder. Og jeg skal lige derind. Ikke spawn. Spawn. Der. Så er der en TP Room. Og som I nok lige har lagt mærke til, er der Build Stealth City. Og så er der Jungle og Ocean og City. Og så er der TP til spawn. Og så har vi Jungle Temple. Og så har vi Desert, altså ørken. Og så har vi Swamp. Kan jeg ikke huske, hvad det er. Kan jeg lige prøve at kigge bagefter. Og så har vi Forest. Og så har vi Snow World. Og så har vi Big Desert. Altså en stor ørken. Og så har vi Fishing Spot. Og ikke mere. Men Big Desert. Så vi lige kigge på det. Det er en stor ørken. Hvor fint. A Big Desert. Really big desert. Og der er vist ikke anden ørken her. Så vi kan godt lige TP tilbage. Og tilbage er vi. Sådan. Så skal vi bare lige have sagt, at hvor er vores by? Yulsov City. Yulsov City. Og her er der en kæmpe grund, som I nok kan se. Og der er så sådan nogle mure udenom. De er så rimelig flotte. Og ja, bjerg derhenne og sådan noget. Herinde skal vi have bygget et eller andet. Det kunne da godt være nice at have noget herinde, synes jeg. Nu må jeg lige sætte sådan en der og så sige der og så gå og ind. Nu skal jeg lige nu skal vi lige herhen. Og så skal vi have sat Essentials. Nej, World Edit. Har vi jo så. Har vi World Edit? Jo. Og det er jo meget fint at have World Edit. En af mine venner online på Skype. Det var fint. Ja, og der er så en af mine videoer, som jeg tror, jeg ikke har lagt noget på YouTube endnu, og sådan noget, men der er en af mine videoer, som jeg har optaget med et andet program, og det var ikke så godt. Sæt. 0. Okay, det var ikke det helt mening, det der. Se. Det undrer jeg nok over det der, ja. Men prøv at se her. Det er fup. Det er fup. Medusa. Det er hele må i vinden. Det er fordi vi laver alt muligt fejl herinde på den her server. Så må de jo lave nogle fup og fiduser. Sådan. Så skal vi jo bare herhen. Ja. Og så skal vi sætte denne her henne et sted. Her kunne det da godt være. Og vent. Godt. First potion.
Og så havde vi et eller andet herhen. Vi det godt kunne tænke os at bruge. Så har vi sæt 0. Og voila! Og en eller anden grund kunne ikke fjerne det der. Så det skal vi i gang med at fjerne. Altså først den der. Så skal vi herover. Så trykker vi den der. Så trykker vi sæt 0. Nå, den fjernede det faktisk. Dog noget længe nu. Hvor er det grus. Der har vi ikke lyst til at bruge. Nå, lige meget. Nu skal vi have fjernet det her. Hey, så kan vi jo lige sådan her. Vi klikker. Vi tager lige skifter den der ud, så ved vi hvor vi er. Og så skal vi om på den anden side. Og jeg kan bare ikke huske, hvad det var. Det er i den der størrelse, tror jeg. Sæt. Nå. Nej, det er meget fint. Og det der, det er helt forkert. Det skal jeg ikke tage af. Det er bare mig, der laver en hel masse fejl lige nu. Sådan. Meget bedre. Og så var der et eller andet. Nå, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skal. Lige meget. Jeg skulle bare gøre sådan der. Sæt. Nå. Og den der. Nej, så fjerner vi lige alt det der. Det var meget fint. Fordi sådan noget, det kan jeg heller ikke lide.